Det er faktisk også sådan, at vi er jo typer. Så hvis at de har lyst til, og ikke har stået og brækket jer fuldstændig vildt og tåbeligt over det, vi har spillet, så har vi LP'er og t-shirts og CD'er med. Og de kan købes. Vi skal også have noget med hjem til i corner. Så når Allan har spillet, så hopper vi lige ned dernede, hvis der er nogen, der har lyst til at få en autograf. Og Jon, han har kun én ting, som han er fuldstændig modstander af. Han har haft en meget ubehagelig oplevelse med at skrive på hud. Det gør vi ikke. Det tog fuldstændig overhånd. Nå, er I klar? Ja. Så vi kan huske den. You sing your love song for everyone, and in all these years, no child of yours heard it to be sung. Everyone can see what you adore, but closer to the start you've been waiting for.